Hvad så, homie? Hvad skal jeg? Så er sgu mad. Jeg glæder mig til, at du skal komme og spise her hos min Hansen. Ikke? Er det aftensmad? Ja, velkommen du. Fedt, men tak. Selv tak. Hvad fuck er det her for noget? Hvad sker der, bro? Er du blevet mæt, eller hvad? Jeg må sige, jeg er godt nok mæt nu. Ja, du skal lige til, hvad skal man spise? Du skal lige spise det hele, ikke? Kan jeg sgu ikke. Ja, spis det nu bare her. Ellers tak. Du skal lige spise det. Jeg er glad for, at du... Spis det hele! Du skal spise det hele op! Okay. Skal jeg nok så? Arden, ude ved døren, der står politiet, og de vil gerne snakke med dig, tror jeg. Bismillah. Hold den. Emil, hold den. Emil, vent. Jeg kommer lige om lidt. Okay, Emil. Hvorfor vil de snakke med mig? Hva'? Okay. Slap i dag. Jeg kommer nu, Emil. Emil, politiet banker på, at de vil gerne lige snakke med dig, så hvis du lige kan komme ud. Politiet, siger du? Okay. Jamen altså, det er jo nogle rigtig venlige mennesker, og man skal altid tænke på, at sikkerheden kommer altid i første række. Og jeg kommer da også lige i tanken om, jeg har lige sat en kande kaffe over, så det er jo helt perfekt. Dem går jeg lige ud og henter Arden. Hvad skal man ikke sammen? Hvad med det der Ralph? Sæt på kig. Hver dag. Ja, samme tøj. Jeg er totalt glad for det der blå Ralph Lauren sæt, mand. Undskyld. Hvad sker der, Emil? Den der, hvad så? Hej. Hvad så? Den der juice, jeg købte til dig for et par uger siden der. Den der til 6 kroner. Du skylder mig stadig de der 6 kroner, men jeg lige kunne få dem nu. Har du dem nu? Hvilken juice? Jeg har det her. Den du skylder. Har den 6 kroner. 14 i anden, det står der. Ja. Tak. Tak. Okay, nej, jøde. Fucking nej. Det er fedt, Daniel er blevet religiøs, så det er faktisk fedt nok. Det er sjovt, at han har fået den her tatovering, men det er godt for ham selv egentlig. Nej, men... Hvad sker der, Emil? Jeg skylder dig 200 kroner. Nej, så nu har jeg glemt det der. Jo, det Nej, så nu har jeg glemt det, mand. Det er fint nok, mand. Vi vinder. Ja, tak. 100%, ikke? Tak. Ja, det er godt. Så ses vi. Lige måde. Skal vi få noget mad på Østerbro eller noget andet? Det lyder lækkert, det gør vi. Så kommer jeg til bilen. Nej, jeg har faktisk min jernhest holdende lige herovre, så den tager jeg. Hvilken jernhest? Min cykel. Jeg har smurt kæden i år, så den er bare tip-top. Så du vil cykle til Østerbro? Ja. Halv time, så ses vi derinde, ikke? Okay. Yes. Fucking mærkeligt. Emil, ja. Er det på Østerbro eller i Østerbro? Det er på Østerbro. Ligesom, altså det er i København, men det er på Østerbro, så det hedder på Østerbro. Yes. Emil? Ja? Er det et æble eller en æble? Det er et æble. Altså et? Et okay, æble. Et æble. Ja. Ja, Emil, hedder det Hvems eller Vis? Det hedder Vis. Vis. Ja, okay. Hvordan står man det? H-V-I-S. Fedt, mand. Tak, Emil. Tak, Emil. Selv tak. King, stop! Hjælp mig! King! Hey, stop af! Vil ikke hjælpe mig? Hjælp mig lige! King! Stop! Hjælp mig! Tag fat i ham! King! Stop!